apocalypse. Hej så, og velkommen tilbage til kanalen. Yeah. Vi har simpelthen fundet de her Treaders. Leviathan Treaders, tror jeg de hedder. Og deres sti, eller ikke deres sti, fordi det er ikke som sådan en sti, de følger. Men jeg er faktisk egentlig bare ude for at finde nogle små ting, som jeg skal bruge til min undervandshave. Så jeg prøver lige at se, om jeg kan finde nogle andre små ting, der er. Så jeg kan finde nogle ting, jeg kan bruge. For eksempel sådan en som den der. Okay, så har vi dem. Det er nemlig det. Og indtil videre, jamen, der har jeg fundet noget mere blood oil, og jeg har fundet jellysacks, og jeg har fundet nogle rubies. Og lige prøv at se, jeg synes, jeg havde faldt over en ruby her lige før. Der var en. Jeg synes nok, jeg har set en. Og jeg skal som sagt være meget varsom, fordi at jeg er meget, meget tæt på, det hedder en gang til Lost River, og jeg har kommet til at kalde den Flake. Den hedder faktisk Lost River. Så jeg skal faktisk lige ud have ændret navnet på min Kai Bøjersen her. Hvis jeg tør. Hvor filmen blev den nu af? Ja, der. En gang. River. Lost. River. Og den der. Og fik den nyt navn. Tilbage igen, Simonsen. Lige prøv at se, om vi kan. En gang Lost River. Og så skriver jeg så faktisk ned her, hvis det er rigtigt. Måske kan vi finde nogle andre sjove, fede ting hernede. Men mindre vi selvfølgelig løber ind i den her crab-squidden der. Jeg har i hvert fald hørt et eller andet. Wow. Hvor er han? Der! Shit! Crab-squidden der. Han er heller ikke særlig venlig. No! Det gjorde han ikke, det der. Nøj! Lad os komme væk. Vi tager lige ned til Lost River hernede. Kan være, der er noget i kanten, jeg kan bruge. Way 2, det er, fordi det skal være waypoint 2, sådan så jeg ved, at det er den her vej, jeg skal. Og som regel vil jeg bruge min prawn suit, fordi det er giftigt for en at bare hoppe ud hernede, for eksempel. Åh, hold da. Lost. River. Don Johansen. Og nu vil jeg alligevel være hernede. Jeg vil lige skal udforske lidt. Der er en masse skeletter hernede. Gamle skeletter og sådan noget. Ned under. Men det kan jeg vise jer en anden gang, hvor jeg måske skal ned og have fat i noget nickel over, der ligger dernede.
og crystalline sulfur. Wow. Hvad har vi der? Det har været nogle gigantiske dyr her. Hvad i himlens navn er det der? Vi er tæt på noget alien her i hvert fald. Wow, det er lige sådan, hakker den nærmest ikke engang følge med. Så har vi lige en scanning på den her Ancient Skeleton. Kan vi altid læse lidt, når vi lige føler, vi har tid til det. Der er noget derovre. Tak skal du have. Er jeg ikke så smart, jeg har sådan en lille pedal med, hvad? Nej, det er ikke så smart. Nå. Den tid, den så... Wow, den er efter os. Satans os. Nå, jamen jeg tror, det er mit cue til, nu skal vi smutte igen. Og det gør vi så. Vi er dem, der er smuttet. Jeg er smuttet. Jeg forstår et hint. Jeg forstår et hint. De vil bare ikke have mig hernede. Gider om han har bare fulgt efter mig hele vejen, ham der crap squid, eller om det er en helt anden en. Jeg finder ud af, når vi fiser op igennem her. Indtil videre er der ikke nogen crap skud her. Jeg har godt hørt, der er et eller andet i hvert fald. Jeg kan kun sige, når man sidder her med headsetet. Fy foran, der er nogen lyde, der kan komme. Altså, jeg vil sige, lydsiden på det her spil her, der har de virkelig formået at lave noget sindssygt flot. Jeg er smuttet, jeg har forstået, jeg skal ikke, må ikke være her. Meget knud, vi er på vej, vi skal nok lade være her. Holy moly, man. Det var godt nok ikke glad for, at jeg var der. Har vi igen den der? Det var kinky, jeg lige lavede den der. Nej, skal vi ikke, vi skal ikke være kinky, vi skal bare videre. Jeg skal ikke tro, vi er noget. Det har jeg forstået. Det har jeg forstået. Godt så. Jamen, jeg tror, jeg på et tidspunkt skal herned igen. Men ikke lige nu i hvert fald. Der er en rød rubin. Den skal vi bruge. Mange af de opgraderinger, vi skal lave det her til både til Danefæ og til Prawnsoon, der skal højst sandsynligt bruges noget ruby. Og der har vi lige noget tekstur, der ikke lige helt faldet i luttet. Det går for stærkt, det må du ikke. Nej, okay. Jeg ved godt, jeg er hurtig. Og se om det måske var et eller andet. Godt, så jeg kan høre, der er noget musik i baggrunden, der bliver spillet. Nå, jamen, vi skynder os lidt tilbage. Vi var lige bare på jagt efter noget mere, kan man sige, til vores...
Det er vores ellers så fine have. Jeg tror bare, jeg tager en tur helt op til overfladen. Det skal ikke være det. Det er en vigtig noget. Jeg slukker lige lyset og behøver ikke mere lys nu. Og den der. Og så er der bare afsted. Tilbage til basen. Tilbage til basen. Og her har jeg sat min scanner for, at den skal lede efter Jelsax. Og det er jo klart, den finder kun med den rækkevidde, den har, finder den kun min egen. Siger det sig selv, jo. Nå. Knud, så skal du ombord igen. Rolig, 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 rolig. Godt så, det gik ikke særlig godt. Jo, tak skal du have. Og ja, du må gerne spørge mig, om det var en begivenhedsrig dag. Det var det. Åh. Plante sådan to med der. Og herovre. Sådan der. Der er 4 Jelsax der, noget Ash and Mushroom. Godt så. Og vi skal lige herover. Og det jeg tænker på, det er, at jeg skal have fundet den her blueprint til til min akvarie. Bare for at have et akvarie. Alle systemer online, det er dejligt at vide. Bare ven, der er stadig masser af den der. Yeah. Godt så. Vi slikker lige nogle af de her små ting herovre. Og vi tager lige den her med. Og hvad kan vi så smide med? Vi smider lige den der derovre, så går vi lige nedunder. Der er en masse. En masse, nu skal jeg sige, jeg har ikke noget. Jo, jeg har faktisk, jeg burde faktisk bygge endnu en herop. Vi laver lige et skab mere. Koster 2 titanium. Og der er en der. Og så er det fri for at skulle fisse frem og tilbage her. Kan vi tage den der, lægge den der, der derovre. Sådan der. Godt så. Jamen næste video vil være, at jeg skal ud og prøve, så jeg kan finde blueprinten til den her akvarie, indendørs akvarie, sådan så jeg kan komme et akvarie ind i min base her, og hvor jeg også har mulighed for at kunne måske udvide basen lidt mere med nogle flere ting. Så jeg håber, I gider at følge med. Så vi ses derude, vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.